Så er vi altså allerede i gang med aftens anden A-finale her. Og jeg formoder, at ligesom på 100 meter, der bliver det altså rigtig, rigtig tæt her. Det er rigtig tætte tider, vi havde her i formiddagens indledende. Hurtigst videre, det var Sara Sylvest, altså sidste års sølvvinder. Jeg har splittiderne fra morgenen. Det er Karoline Sørensen og Sara Sylvest, der vinder hurtigst her. Det var Karoline Sørensen i 30-54. 100 del efter hende var det så Sara Sylvest. Sofie vinder 3'er her ved 50 meteren. Karoline var ude på 30-7 i morges, altså et par tiendedel hurtigere her til aften. .02.61 mod .03.98 i morges. Så fortsat to år, så er det Sofie Hansen, og lige efter hende, blot 600, den har vi Julia Stampe. Der er også rigtig meget fart ud på bane nummer 7. Det er Ella Stenholdt fra hovedstaden. Hende har de andre ikke helt øje på, tror jeg her. Det er Karoline, der vinder foran Sara og Sofie her ved 150 meter. Karoline er altså rigtig hurtigt ude i forhold til mig. Hun så med 1.38.17, og hun er på 1.35.2. Det ligner altså et danskmesterskab til Karoline Sørensen fra Tisted her i damernes 200 meter rygsvømning. Og det bliver det. 2.08.72. En rigtig god tid til Karoline. 2.10.32 på Sara Sylvest og Sofie Hansen. Sølv- og bronzevinderen fra gårdsdagens halve distance, det var Julie på bane 4, så var det Victoria på bane nummer 5. De vinder. Her det er Julie, der forstår fødderne først i 28.27.29.05 til Victoria, så er det Karoline Sørensen, der vinder 3 af 50 meter. Karoline Sørensen ude på bane nummer 6. Du kan godt ligne et bud, men nu kommer Julie Krøyer Svendsen tilbage. Det bliver Julie Krøyer Svendsen, der er slået ind i først. Nej, det vil jeg lige se her. Vi får faktisk en del førsteplads her i 1.02.32. Det bliver liderkalm under Julie Krøyer Svendsen. Og så bliver træeren her, det